Det kører bare. Så Henrik, så er din cykel klar. Fedt. Skal køre til Paris. Det er dejligt. Vi ønsker jer en god tur for salg cykler. Tak skal du have. Tak for at du. Glæder mig. Jamen, velkommen til. Så du sidder her på hælene, prøv om du kan udligne lændesvaret for at få halebenet ned mod hælene. Håndfladerne på lårene. Længde på nakken, så prøv ligesom at trække kæben, hovedet tilbage ved at trække hagen ind. Og herfra lukker du munden og placerer tungen op i det øverste punkt af hvælvingen op i ganen. Vejrtrækning sker igennem næsen. Sænke blikket eller luk øjnene, hvis det er trygt for dig. Så kigge ned på måtten, kig ned på næsen eller luk øjnene. Og flyt opmærksomheden til din vejrtrækning. Du mærker indånding, plads og bredde ud i siderne. Og på udånding suger du maven ind. Så indånding, plads og bredde over lænden. På udånding sug maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Hold opmærksomheden på vejrtrækningen. Så den naturlige vejrtrækning med tungen i ganen, munden lukket. Med til at stimulere dit nervesystem. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Og opmærksomhed på vejrtrækningen er med til også at styrke dig mentalt. Styrke din tilstedeværelse, det du laver, der hvor du er. Styrke din koncentrationsevne. Herfra lader du armene svæve op foran dig. Sådan lige under skulderhøjde. Du kan åbne øjnene for at se, hvor dine arme er. Så de er lige under skulderhøjde. Fik du trukket armene frem, så træk dem lidt tilbage i kravebenet. Volume i albueledet, så stræk armene herfra. Bøjer du håndledet, så fingrene peger ned mod underlaget. Bløde arme, som om de ligesom svæver ud foran dig. Indånding, plads og bredde over lænden. På udånding, sug maven ind. Tungen i ganen, slap af i kæben. Hold opmærksomheden på vejrtrækningen. Så den knælende øvelse vil jeg udfordre de første gange, hvis du ikke er vant til at sidde på dine underben. Også med til at styrke din jordforbindelse. Øge mobiliteten i lægge og i haser. Fokus på vejrtrækningen styrker din udholdenhed. Indånding, plads, bredt udånding, sug maven ind. Herfra drejer du tommeltotten mod loftet, folder hånden ud. Håndfladerne mod loftet. Herfra løfter du armene op langs ørerne, håndfladerne peger bagud. Og nu har du sikkert fået skubbet brystkassen frem, så igen pres halebenet mod hælene. Så bøjer du albuerne, fingerspidserne, prøver at finde skulderbladene. Så tyngde ned i halebenet, så du udligner lændesvaret. Albuerne søger mod loftet. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Indånding, plads, bredde. Udånding, sug maven ind. Ja. Så det her med at presse halebenet ned mod hælene for at udligne lændesvaret. Arbejder med at trække skulderbladene væk fra nakken, og hermed forbedrer og giver dig mere frihed på cyklen, når du får skuldrene væk fra ørerne og væk fra styret. Indånding, plads, bredt, udånding, sug maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så øvelsen her, dragevinger, er med til at regulere, forbedre og styrke dit kredsløb, din koncentration. En øvelse, der kan laves, inden man skal op i bjergene og forebygge højdesyge. Indånding, plads, bredt, udånding, sug maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben.
Herfra armene op mod loftet for på indånding og kom hele vejen op på knæene. Udånding kommer du ned, sænker armene, armene bliver nede. Indånding, kom op. Udånding ned. Fornemmelsen af, når du kommer op, er det vristen, der presser dig op. På udånding kommer du ned, tyngden på hælene, og vristen presser dig op på indånding. Udånding ned. Indånding op. Så det her er med til at styrke den her fjedring, elasticitet, som vævet får og har. Når blodkarrene begynder at arbejde bedre for dig. Og netop at kroppen kommer til at bruge mindre energi. Og det styrker din udholdenhed. Sidste gang indånding op og udånding ned. Herfra knæene ud til siderne, kommer frem på hænderne, løfter fødderne, underdrejer dine tær, kommer hele vejen tilbage på fodballerne. Ha' de der 2-3 fingers mellemrum mellem der, hvor store tåen hæfter. Holder hænderne i underlaget, som du sænker dine knæ. Knæene er sådan lidt mere spredt end dine hofter, men ikke ude i måttens bredde. Pres hælene tilbage, træd tæerne frem. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Når du er udfordret med at sidde på hælene, så endelig tag en blok imellem baller og hæle, eller en ekstra yogamåtte. Pres hælene tilbage, træd tæerne frem. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Og lad læberne brede sig op mod ørerne. Og med smil på læberne. Hold opmærksomheden på vejrtrækningen, læn dig lidt tilbage, pres hælen tilbage. Så tuck-toe er en af de her øvelser, der styrker din udholdenhed. Forbedrer dit afsæt, din landing. Arbejder med hele den superficial backline, hele den her fasciakæde, der er fra sålen, bagsiden af hele benet, rygsøjlen, nakken op til panden. Pres hælen tilbage, så det er hele kroppen her, du arbejder med. Du kan træne dig selv op. 3 minutter, 5 minutter, 9 minutter. Og vupti, er du i Paris. Indånding, pladsbredt, udånding, zoom maven. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Og kom tilbage med fødderne i underlaget. Herfra samlet knæ til det, der hedder knytbarnet. Så tommeltotten putter du ind i håndfladerne. Folde fingrene om din tommeltot, og så sætter du knytnævene ind i vommen. Så ind under navlen, presser dem lidt ind her, kommer nedover. Nu lægger håndryggen sig på lårene. Lad armene blive tunge, og lad hovedet blive tunge. Lad nakken give efter. Og lad albuerne blive tunge, så slap af i armene, brystkassen, skulderbladene, kravebenene. Hold opmærksomheden på din vejrtrækning. Indånding, plads bredde. Udånding, zoom maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så lidt anderledes før. Prøv at komme op. Så knyt tommeltot, og så ind i maven og nedover. Ja. Så knyt barnet, en af de her øvelser, du kan lave efter cykelturen, hvis du oplever, at du er spændt i lænden. Der er siddet foroverbøjet på cyklen i mange timer. Måske har du spændt op. Så knyt barnet med til at øge mobiliteten til din psoas. Så den her muskel, der hæfter i rygsøjlen, ned til musklerne i lårene, også kender som din hoftebøjer. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven ind. Så den stærke krop er i balance mellem blødhed og styrke. Stabilitet. Mobilitet. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven ind. Og prøv om du kan slappe af omkring skulderblade, kraveben, lad armene blive tunge, albuerne søger mod underlaget. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven ind.
Kom op og rygvirvel for rygvirvel. Hovedet til sidst. Og til din drage 2, så har blokkene her ved siden af dig. Så kommer du op på dine knæ. Laver lidt afstand imellem knæene. Læner dig over mod højre. Tager et stort skridt frem med venstre fod. Læner dig frem og sætter højre hånd i underlaget. Og så trækker du dig hen over den højre knæskal. Så det højre ben er strukket ud bag dig. Fokuser nu på det venstre ben, at du har hælen og dit knæ i en ret vinkel. Og så bygger du op med dine blokke. Den nederste skal sikkert lægges ned, og den næste på højkant oven på den, der ligger. Ind under der, hvor du forestiller bagsiden og låret og ballen mødes. Så trykker du venstre fod i underlaget for at få vægten tilbage på blokken. Prøv at få overkroppen væk fra låret, så blokken bærer dig med støtte fra oversiden af højre fod i gulvet bag dig. Indånding, plads, bredt udånding, zoom maven. Fornemmelsen af, at hofterne sænker sig. Fornemmelsen af, at overkroppen bliver båret af blokken. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Prøv om du ikke kan komme ned på én blok, så tror jeg, du får lidt mere ud af det. Ja, sjovere nu. Fokus på benet bag dig. Prøv at presse ydersiden af lilletåen i gulvet på højre fod. Så pres ydersiden af foden på højre i underlaget. Indånding, plads, bredt udånding, zoom maven. Tungen i ganen, munden luk, slap af i kæben. En helt eminent øvelse, drage 2 her, lave før eller efter din cykeltur. Du kan prøve at mærke efter. Gør det inden cykelturen. Og næste gang du er på cykel, cykler du uden, og så laver du det, når du kommer hjem. Men arbejder med hele din hoftebøjer. Vejrtrækken med din diafragma, altså mellemgulvet. Arbejder med dine lår, dine haser. Indånding, plads, bredt udånding, zoom maven ind. Og den hjælper dig til at få vægten tilbage i sædet. Skaber plads til, at det kan være måske en smule lettere at sidde på cykelsadlen i mange timer. Og herfra lægger du din tommeltot oven på ringfingerens negl. Så armen er ned langs siden, du har lagt tommeltotten. Spidsen af tommeltotten presser ind mod ringfingerens negl. Så på oversiden af neglen presser lidt ind. Indånding, plads, bredt udånding, zoom maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så når du sidder på cyklen og mangler luft, så kan du lave det her stadigvæk med hænderne på styret. Tommeltotten der får fast om neglen på ringfingeren. 1 minut, 2 minut, og du har mere ilt allerede. Handler om energi. Og løsne presset, så lad fingrene få lov at blive bløde igen. Herfra sætter du højre hånd i underlaget, læner dig over mod højre, kravler ud af øvelsen uden at falde i dine blokke, tilbage og sidde på hælene. Mærk om der ikke er en lille smule forskel fra den ene til den anden side. Låret, hoften, lysken. Og med et smil på læberne, en følelse af taknemmelighed over, at du faktisk har 2 ben, så du også kan lave det på den anden side. Så have blokken nu på højre side. Kom op på knæene. Lav lidt afstand imellem dine knæ. Læn dig over mod venstre. Tag et stort skridt med højre fod frem. Sætter venstre hånd i underlaget.
Og så trækker du hen over den venstre knæ. Fokus på højre fod, at hælen er i en ret vinkel under dit højre knæ. Og så bygger du op med dine blokke ind under den højre balle. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så få dit venstre ben længere bagud, så du kommer på øverst på oversiden af knæet. Ja. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Og ellers så bygger du op, ligesom Jonas har gjort. Så Berit, du skal have hælen helt herhen til ned. Ja, præcis. Det føles også bedre. Nå, det var godt. Så tyngde ned i sædet. Al vægten er på blokken med støtte for oversiden af den venstre fod og kontakt med højre fod i gulvet. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven. Slap af i kæben. Tungen i ganen, munden lukket. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven. Så det er meget lidt, jeg lige rører den her. Ja. Så når du sidder i bilen frem og tilbage mellem jobs, så vær opmærksom på det her. Indånding, plads bredt, udånding, zoom maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Tillad al vægten på blokken. Støtte for oversiden af den højre fod. Herfra med armene ned langs siderne lægger du tommeltotten hen over ringfinger. Så hen over neglen på ringfingeren, presser lidt ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Lige der, hvor noget begynder at føles ubehageligt eller hårdt eller udfordrende. Giv det et pyt. Tungen i ganen, munden lukket. Flyt opmærksomheden til din vejrtrækning. Indånding, plads og bredt, udånding, zoom maven ind. Og lad hænderne blive bløde, slap af i fingrene. Vægten på blokken. Herfra sætter du venstre hånd i underlaget. Venstre hånd. Læner dig over mod venstre, kravler ud af øvelsen, uden at falde i dine blokke tilbage og sidde på hælene. Og forhåbentlig er der kommet lidt ensartethed igen. Lår, lyske, hofter. Ja, stadigvæk i live, det er godt. Alt er godt. Noget, der er blevet lettere? Næsten. Nej. Kom rundt og sidde. Måske sidde på en blok og en anden blok imellem fødderne. Så tag en blok imellem dine fødder. Fodsålerne er imellem blokken, knæene ud til siderne. Så et sted, hvor du kan sidde, når afstanden fra underlivet til dine fødder skal være, hvor du kan sidde uden at skulle holde dig.
så du ligesom kan sidde med overkroppen lodret, uden at skulle klamre dig til dine ben. Så hvis du ikke kan sidde, så lad fødderne glide lidt længere væk fra kroppen. Fødderne glide lidt længere væk, de behøver ikke sidde helt op i hovedet på dig. Og herfra læner du dig frem, og så lirker du højre arm ind under det højre ben. Så højre arm under højre ben. Venstre arm under venstre ben. Håndfladerne peger opad. Og så prøver du at presse anklerne ned i armene, mens du lader hovedet blive tungt. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Pres benene i underlaget. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så spicy butterfly. Jeg fik mest navnet, da den kom i alt for damerne, så skulle vi finde på et eller andet opfindsomt. Og nemt er, at du presser benene ned i armene. Indånding, plads, bredde. Udånding, zoom maven ind. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Så det her i gulvet, så prøv at lade fødderne komme mere ind til. Fodsålerne peger ind mod blokken. Kig. Ikke i dag. Indånding, plads, bredde, udånding, zoom maven ind. Hvad skete der, når du fik blokken imellem fødderne her? Yes. Så pres benene ned i armene. Fornem den ene side, når lårene trækker fra hinanden. Tillad hovedet at blive tungt. Tillad nakken at give efter. Indånding, plads, bredde. Udånding, zoom maven ind. Så øvelsen her, næsten for overkroppen i den position, som den har på cyklen. Men når du begynder at blive stærkere til på udånding, at det er med til at trække sædet tilbage. Det er din udånding, som du suger maven ind, der trækker sædet, halebenet tilbage. Begynder du også på sigt at blive mindre træt på sadlen. Så flytter opmærksomheden til din vejrtrækning for at guide den ned i lænden ud i siderne, og på udånding suger du maven ind. Og på udånding suger maven ind med til at trække sædet tilbage. Bliver sadlen lettere at sidde på. Du får livskraft til nyrerne, kredsløbet. Indånding, plads, bredt, udånding, zoom maven ind. Med benene, der presser armene ned i underlaget. Holder spændingen, aktiviteten på benene. Styrker det dit yin, dit fundament, som er fra taljen og ned. Benene, dem der skal køre dig til Paris. Indånding, plads, bredde, udånding, zoom maven. Herfra lægger du armene fri for at komme op og rygvirvel for rygvirvel. Hovedet til sidst. En hånd omkring hvert knæ, samle benene. Og kom ned og lig i din halve søstjerne, så kom ned og lig i constructive rest. Ned og lig på ryggen. Bøjet knæ, fødderne i hoftebreddes afstand. Tag fat om baghovedet, træk nakken langt for at trække hagen ned mod brystkassen. Og herfra lader du armene komme ned langs siderne med håndfladerne mod loftet. Tungen i ganen, munden lukket, slap af i kæben. Og med fødderne i hoftebreddes afstand, lader du knæene hvile mod hinanden.
Tungen i ganen, munden lukket, lad kroppen trække vejret helt af sig selv gennem næsen. Kigge ned på næsen og luk øjnene, hvis det er trygt for dig. Flyt opmærksomheden til toppen af hovedet. Ingen bevægelse. Opmærksomhed til toppen af hovedet. Bagsiden af hovedet. Nakken. Og skulderbladene. Midten af ryggen. Og lænden. Hofterne. Og lårene. Og knæene. Og læggene. Anklerne. Og fødderne. Hele kroppen. Lidt blødere og lidt roligere. En sammenhæng fra top til tå. En krop i heling med fornyet styrke. Og langsomt kom tilbage. Opmærksomhed til kroppen. Få lidt bevægelse ud i fingrene, ud i tæerne. Og med de bøjede ben kom rundt på højre side et øjeblik. Så kom rundt i første stilling på højre side et øjeblik. Og langsomt skub dig op til en siddende stilling, der er så behagelig for dig som muligt. Så kom op og sidde i en øvelsestilling, der er så behagelig for dig som muligt. Et øjeblik. Samle hænderne foran hjertet. Bøje hovedet. Lad læberne brede sig op mod ørerne. Med et smil på læberne finde følelse af taknemmelighed. Taknemmelighed til dig selv, for at have begge ben med dig. Kunne trække vejret selv. Og måske noget helt tredje, bare du ved. Tak fordi jeg må guide dig. Jeg ønsker dig en fantastisk tur. Nærmeste.